Hej alle sammen, og det er min første shorts i dag, fordi jeg vil sige at mit navn det er Flow, og du kan sagtens kalde Flow me hello, fordi du flow me hello. Hej med jer alle sammen, hvad er det? Hallo? Hvad? Det er sådan, det er bare lidt... er du i gang med at optage din første video? Jo. Ej, for spændende, må jeg gerne være med? Ved du hvad, sjovt nok? Ja, du er vigtig herovre, så. Fordi jeg startede det der første video, at jeg fik inspiration fra ham, der er min kære gode ven, som det hedder Morbi. Yeah! Det er faktisk vi har venner samme side, så han startede skole, sjovt nok. Ja, vi har været venner i lang tid, og vi har gået i skole sammen i masser af år, så vi har kendt hinanden i lang tid. Ja. Så vi begynder at lave noget indhold sammen, og han har også lige startet en kanal, meget sejt. Og jeg har været YouTuber i noget tid, så jeg har lært ham lidt tricks, så det er mega sejt det her. Så byder ham lige velkommen på hans kanal her. I kan også din ost. Ja. Yes, by the way. Altså, det kan jeg da også godt sige. De er mega pæne, dem der er derinde, ja. Ja, præcis. Nå, ved du hvad, sidde den første video. I kan sagtens bare subscribe og så like. Men Flow... Ja. Jeg skal lige noget andet, det kan også. Jeg skal faktisk tisse i min pool, så du fortsætter bare lige videoen i lidt tid, så går jeg lige ind. Okay. Nå, hvad er der så jeg siger, at hvis de er faktisk vil bare se nogle af de shorts i kost, så vil vi faktisk bare like og så bare subscribe, fordi det er bare min første YouTube-kanal, som jeg faktisk bare lavet om. Og ja, I er faktisk rigtig sej. Så det jeg synes det er det. Det var noget af en tur det der. Hold da op, hva? Ja. Nå, men hvad har du sagt indtil videre? Ja, jeg har sagt at de skal bare like og subscribe. Det kan I da godt lige gøre for at støtte ham endnu mere i det han begynder på. Flo, hvad er det du vil med den her video her? Det er sådan lidt akavet. Ja, OVP. Jeg er lidt fattig. Okay, jeg har en idé, Okay, okay, jer der ser med, like og subscribe. Men det, så får Flow masser af penge nemlig, hvis man gør det. Ja, er det ikke rigtigt, Flow? Ja, fordi så kan jeg sagtens noget setup, så jeg kan sagtens bare bruges til YouTube. Ja, netop. Han kan få et bedre setup, han kan få bedre... han kan få et lige så sejt hus, som jeg har herinde i Minecraft. Gider man ikke det? Altså, lave et setup ind i sådan et hus her, som han kan få, hvis I lige trykker på subscribe-button. Ja. Okay, jeg synes, det er en fløde. Der er kun pool i den. Hvad? Det der er slet ikke lille. Du skal ikke råbe på mig. Der er faktisk nogle børn, der kigger på vores shorts. Ej, jeg synes altså, det der ligner en på 14, det der. Synes du ikke det? Ligner det ikke en på 14? Nej, altså, ja, en der ligner en på 14 kan jo egentlig også godt være 18 år eller sådan noget. Jeg har en idé. Jeg siger bare til jer, der ser med, skriv ned i kommentaren, hvilken alder I har, og så ved vi, hvilken aldersgruppe vi laver indhold til, og så kan vi lave mere indhold til lige præcis den, som du er. Ikke også, Flo? Jeg er fuldstændig enig med dig, kan jeg råbe. Ja, tak. Nå, men altså, er det ikke bare det for den her video, fordi jeg skal virkelig på toilettet. Altså... Ej, du må lave outroen af det ene. Jeg kan ikke. Jeg er simpelthen prut. Nå, han er bare lidt... Han er ondt i maven. Nå, okay. Ved du, tak fordi I ser med. Hej.